Så jeg kan kigge lidt. Der kan man filmes. Jeg går til at klippe mig lige lidt. Jeg skulle klippe den der. Sikke det for film! Tag dig sammen! Det er mig. Dine far, hey Niklas. Det er mig. Så jeg tog den til 10.000 fester. Jeg har gjort alt det fester, og jeg har gjort alt det, som jeg har brugt. Og der kom ikke medsanger. Den filmer nu er så grim. Ja, okay, de filmer nu er grimme.